Hvad hedder du? Hvad hedder du? Jeg hedder Magne. Hvad hedder du? Jeg hedder Albert. Hans. Line, kender du til vores projekt, som vi er i gang med, som hedder Ungdomsværn? Nej, jeg kender ikke lige præcis projekt, som I, altså hvad I gør i den forbindelse, men altså selvfølgelig har jeg hørt om, at der er et projekt i gang. Nej. Ungdomsværn. Nej. Var du med til nogle af vores events, blandt andet amerikansk lotteri og kasse? Har du set dog amerikansk lotteri og kasse, ja? Jo, jeg har købt noget kasse. Jeg afholdt her i fredags, eller kagesalg. Fedt. Ja. Nej, jeg var kun der først. Eller kagesalg. Var her også på et tidspunkt? Hej. Ved du, hvad det anbragte barn er? Ja. Hvad er det så? Det er sådan en, der ikke har en familie. Jeg har hørt om det før, men jeg kan ikke huske det. Kender du nogle anbragte børn? Ja, jeg kender godt til anbragte børn, men ikke sådan på tæt hold. Jeg har mit efter hende, ja. Ja, en af mine gode venner, hun gør. Hvordan tror du, det vil være at være et anbragt barn? Hvordan er livet? Det kan have sine forældre. Og så skal man klare sig selv. Ja. Det er lidt andet. Tak fordi I så med.